Madsen og Hartmann. Det kan ikke altid være lige sjovt at være dværg. På ny DVD. Især ikke, når andre mennesker fiser. For helvede, gider ikke lade være med det der, mand. Jeg synes jo, at der burde være to horn i bilen, ikke? Et, der bare dyttede almindeligt. Og så et, man kan bruge, når folk de fumler ved betalingsanlægget ved Storebæltsbroen. Som bare skulle sige... Hæfteklammer i klunkerne, det lyder ikke rart, men det bliver sjovt at fortælle på værkstedet. Du giver den bare gas, dværg, mand. Madsen og Hartmann stand-up show Bytte Bytte Købmand, nu på DVD.